Mikkel, Ja. prøv lige at komme herover. Jeg tænkte, nu har vi jo lavet en fed video med en masse stole på. Ja. Så giver det jo meget god mening, at vi prøver at fokusere lidt på vores borde. Og her har vi, bare for at tage et eksempel, fedt plankebord, 95 gange 2 meter i natur og olie til kun 5.995. Og det er da ikke så galt. Det er super billigt. Du kan sætte 2 tillægsblade på, 2500, så har du en meter mere. Og så har vi mange andre. Vi kan lige gå op og kigge. Michael, de virker da til at være ret prisvenlige, de borde, som vi har kigget på. De behøver jo ikke at koste en bondegård. Ej, mange af dem, jeg har vist, der er super skarpt prismæssigt. Der er så nogle af dem, ligesom det her, der er vi altså ved at være derhenne af.